Det allerbedste for mig på Hendy MBA'en har været den teoretiske baggrund, som jeg har kunne koble sammen med al den praktiske baggrund, jeg havde. Og det har blandt andet været via, at jeg har haft et rigtig, rigtig fantastisk samarbejde med mine studiekammerater. Og den måde, vi er blevet delt op på i grupper, har gjort, at vi har kunnet lære hinanden at kende og har kunnet støtte hinanden ved vores forskellige styrker, med vores forskellige styrker og svagheder. Også den del i det, at man livet ofte bare flyver derudad, så har det været fantastisk at blive opmærksom på, hvor vigtigt det er at reflektere, både som menneske og som leder. Så jeg synes egentlig, at Hendy har givet mig både rigtig meget på det ledelsesmæssige plan, som jeg vil kunne bruge og bruger dagligt, men også på det personlige plan, fordi det har gjort mig som menneske anderledes på den måde, jeg begyndte at tænke og agere anderledes, end jeg gjorde for 3 år siden.